hvorfor laver jeg ikke en edekanal? Og ja, det kunne man selvfølgelig godt have. Problemet er, at hvis man skal lave en edekanal, jamen, så tænker jeg, så vil man komme til at spise mere, end man egentlig burde. Fordi så skal man hele tiden tænke på, okay, hvad for noget nyt content skal vi lave på en edekanal? Så derfor så laver vi ikke en distilleret dragsigt edder. Nu kunne man godt kalde den, ikke? Dragsigt spiser eller et eller andet, ikke? Men ja, altså vi fucking er her. Jeg ved ikke, hvorfor... Jeg ved ikke, hvad jeg gør med det her, men her er vi. Goddags. Det er selvfølgelig... står sikkert også titlen, det ved vi ikke nu. Det er selvfølgelig rips i kæften, ikke? Eller i hvert fald kampben, ikke? Vi lavede en indkøbsvideo tidligere i dag, hvor det stod. Så det her, det er kampben. Jeg ved det ikke. Der har været nogle aubergine med i ovnen. Jeg ved ikke hvorfor. Men her er vi. Vi har noget papir. Vi har vi har taget håndskærene af. Vi har noget vand. Så må ikke, at vi er klar til at fortære en lille misse kat. Goddags. Det handler om at fucking æde. Hvem er vi? Hvordan spiser man det her? Jeg ved sgu ikke. Jeg har ikke taget nogen gaffel eller noget mad. Jeg burde måske lige have delt op. Så ved jeg ikke lige, hvordan jeg får det af sådan her. Okay, nu er det. Så ja. Ribs til mormor. Det er jo ikke dårligt. Jeg må være tilbage i... i ribsland. Det er jo... slet ikke dårligt. Og det er lidt anderledes i slags, end de der tulip, ikke? Der er ikke rigtig noget sovs marinade halløj på det her, er det? Så ja, det er lidt specielt, men vi får også støder, ikke? Det er lidt besværligt, at jeg skal røje den her. Jeg synes, det er gildt lækkert, hvis man kan se det, ikke? Men her er vi. Hvad så? Farmands ripsemis. Så både indkøbsvideo og ripsvideo på samme dag. Og man kan godt spekulere rigtig meget i, når skal vi uploade videoen, når det er bedst. Uploade videoen for så mange visninger får, men det kan jeg altså ikke. Vi uploader bare videoen, når vi har lavet den. Med mindre at det er smagstest. Jeg prøver kun at lave en om dagen. Så ja. Man kan godt spekulere rigtig meget i, hvornår man skal uploade. Men ved du hvad? Holy shit, det er så spurgt der. Lad os bare lave. Lad os bare uploade videoen, når vi har lavet den. Når jeg lavet videoen, upload den. Whatever. Og så kan man ikke tænke mere over det. Fordi man kan virkelig... man kan godt få lidt hovedpine over alt det. Jeg har tænkt på, ja. Nu skal man uploade videoen, og så hvis videoen så ikke klarer sig lige så godt, som man håbede på, jamen, så er det lidt en depression, ikke? Optag en video, upload den. Hurtigt videre, ikke? Shit, man. Men der er selvfølgelig, vi har jo lavet VM-sangen. VM-sangen har jo været færdig i måneden. Jeg har lige det. Jeg faktisk mere i måneden. Jeg optog også musikvideo på VM-sangen. Det synes jeg var vigtigt, at der var noget, når vi lavede en sang. Så det er jo ikke alle sange, som jeg har musikvideo på. Men jeg synes, det var vigtigt til VM-sangen, at der var musikvideo på. Og så vi lige kom i stemningen. Og penge for VM-sangen. Ja, den 10. november kommer den op, fordi vi skal virkelig i VM-stemme, vi skal virkelig. Vi skal virkelig i VM-stemme, det er en gang med 4 år, Danmark er med, og som sagt, Danmark er jo på 8. 10. største favorit på 8, det er at vinde VM. 10. største. Det er jo... forholdsvis lækker. Det kan jo være en helt stor... jeg vil lige se en helt stor sommer. Nu er det ikke om sommeren. Men det kan jo være det helt store. Som vi er vidne til i år. Det håber vi fandme. Ja, det var vigtigt, at der lige var en eller anden form for video på den. Når vi er hjemme sammen, så man lige... man lige kommer op og...
fucking er der, ikke? Mm. Så jeg synes ikke, at de her ribs er... Eller kamben her, hvad fanden det er. Jeg synes ikke, det er lige så godt som... de klassiske ribs. Men det er jo ikke dårligt overhovedet. Det er det jo ikke. Det koster mig, at man skal døbe dem i noget. Jeg ved ikke, hvordan det foregår. Når man køber tryhard ribs et eller andet sted. Det kan man jo godt. Hvordan foregår det egentlig? Får man så noget af... Er det sådan, at man kan dyppe dem i og så videre? Mm. Når jeg tager her ribs. Mm. Er det ikke det? Mm. Ellers er det ikke et eller andet, man sov fra en devrum i, eller lave en dressing, eller et eller andet. Det er der jo nok. Gå hårdt derovre. Mm. Mm. Jamen, det er ikke lort, jo. Det er jo ikke. Men jeg synes, at klassisk er lidt bedre. Mm. Men ned kommer det i hvert fald. Vi er selvfølgelig alt andet på kaninen nærmest, ikke? Mm. Men ja, en æderkanal. Der kan man godt, så tror jeg godt, man kan blive fristet til at overæde. Ja, overædning på kaninen. Og det er også en barsel til tv'en. Der er det godt, at vi kunne høre på en kanin her. For så kan jeg godt komme til at føle, okay, mange vil jeg lige om video på deres tv. Okay, lad os lige æde noget fra det her video. Og det skal man lige prøve at lade være med, ikke? Så er jeg... Shit, mand. Ikke en dårlig stødning. Man skal virkelig arbejde for føden her. Det er virkelig svært at arbejde sig igennem det her. Mm. Virkelig, virkelig svært, Baba, må man sige. Mm. Mm. Er det ikke nemt? Hvem er vi dog? Måske der er for ASMR-ædigheden. Det kunne man også godt gøre, jo. Men ja, det var meget godt, meget god test faktisk for at lave ASMR her. Men igen, æddekanal, det er lidt, at man kommer til at overæde lidt, ikke? Og vi spiser jo allerede, jo. Altså. Vi spiser jo allerede for meget i forhold til sundheden, ikke? Og komme til at tage en lille stykke chokoladekage en tirsdag aften, ikke? Det sker jo. Men jeg stopper med nemlig indkøb og så videre. Kubindkøb. Og fuck, hvor sparer mange penge på det her. Spar penge og spar også kilo. Så der ligger ikke alt muligt slik. I skuffen alt muligt chips. Det sker stadig, at vi har en chipsne, men... Bare mere sjældent. For eksempel, hvornår har jeg sidst spist slik? Det ved jeg sgu ikke, du. Det er flere måneder siden. Okay. Det er jo ikke noget, man har behov for. Hvis man ikke har det, så har man ikke behov for det. Så heldigvis så har jeg så meget at lave, jeg skal lave med de her tre kanaler. At gamingkanalen, fodbold og den her kanal her. Så bliver der også mindre tid til at tænke på mad, hvis man har noget, man skal lave. Det værste er, at man rammer. Du rammer bunden. Kedsomheden, ikke? Du rammer kedsomheden. Og hvad skal man så lave? Men man kan altid fucking æde, ikke? Det er forfærdeligt. Og så går jeg lige... Så går jeg lige 5-10 minutter med det. Max 20 minutter, hvis man er langsom med. Hvor man fucking hygger. Og så bliver det tomt igen. Ikke? Så rammer kedsomheden, depressionen igen, og så æder man noget mere, fordi hvor skal man lave, ikke? Så det går vi ikke der, baby. Goddags. Vi er færdige med ribsene. Sådan ser det ud. Jeg har prøvet at
rengøre dem så meget, som jeg overhovedet kunne. Men ja. Nu er jeg vist ikke meget mere tilbage. Jeg kan ikke rengøre dem. 100%, det kan jeg ikke. Men vi prøver. Ikke dårlig rips. Så står jeg der. Det er de gamle rips. Er lidt bedre end dem her. Men hvis jeg lige har dyppet dem i et andet... Ja, sådan noget, chili, eller måske sådan noget, til sådan noget hvidløg, sådan noget her. Det vil ikke være... ikke være helt dårligt, baby. Goddags. Ses på grillen. Vi optager på videoer. Jeg kan se, at jeg har spildt lidt her. Vi optager på videoer i dag. Så må vi se, hvad der fucking sker. Jeg skal også have købt noget ny drikkelse. Til smagstest. Jeg har faktisk kult. To kult, jeg skal have smagt på. Så det tror jeg faktisk, jeg gør. Lige her om lidt. Faktisk, så er kort ind op en anden dag, ikke? Goddags. Jeg siger farvel og tak til Riptoppen. Og husk, at vi fucking er her. Husk at like videoen, hvis du er en ripsmis, ligesom Drake. Hej!